så er der også en ekstra klap i der, hvor man kan tage det ud under, som er inde under sofaen, inde i sofagruppen. Uren sidder hernede på højre side. Og der er et dejligt stort vindue her. Heroppe er der markisen, der sidder fast i en skinne deroppe, man lige kan trække ud. Og hernede kan man se muren, man lige drejer ved håndsvinget hen til det grønne, og så er den bare til brug. Der er en dejlig stor sofagruppe. Og dejligt stort køkkenbord. Og en dejlig stor dobbeltseng med springmatras. Og lige over derfra har vi vores håndvask, spejle. Og herude kommer badeværelset. Med roser. Det er som sagt split og nyt og aldrig nogensinde været brugt. Ved siden er der også under badeværelset skabe, hvor man kan dybe skabe faktisk, hvor du kan lægge håndklæder eller andre ting. Desuden kan man også se, at vi har aldrig toilettet er fuldstændig helt spændt nyt. Det er aldrig blevet brugt. Der er et dejligt stort loftvindue, man lige kan lukke op. Sådan, hvor man kan regulere de forskellige niveauer og få luft ind. Der er et dejligt stort køleskab med fryser. Et dejligt stort skab. Og herinde det fantastiske store klædeskab, som vi er rigtig glade for. Der er et skab til, hvor man kan hænge tøj ind, klædeskab, og kan have ting stående i bunden. Og det er også der, man kan slå til og fra, så man kan bruge batteriets strøm fra muren, når man holder på en resteplads for eksempel. Desuden har vi lige fået påsat en super lækker dør, netdør, der kan reguleres, hvor man kan sætte den, hvor man vil. Halvt eller helt. Og det gør, at der kommer stadigvæk lys ind, men samtidig skærmer den imod, at der kommer alt muligt kryb ind i vognen.